Velkommen til dagens forelæsning om korrelationssystemet. Vi starter med de vigtigste principper, som er korrelationsfaktorerne. Systemet intravaskulær korrelation er en ukontrolleret aktivering af blodstørkningssystemet, der medfører et ukontrolleret forbrug af systemets komponenter. Symptomerne er blødning fra hud, slimhinder og indtægter. Symptomerne på nedsat funktion er de organer, der samtidig rammes af et blodpropper. Symptomerne ved en ukontrolleret aktivering af behandlingen af er dels at fjerne den grundlæggende årsag, der har udløst den ukontrolleret systematisk organstøttende behandling til at kompensere for de skader, som systemet. Behandlingen kan indebære transfusioner samt midler, der stimulerer eller bremser dele af blodpropperne dannes så hurtigt, at de til hurtigere end de ved nu, at den vanskelige kropper, når de har stået flere steder i kroppen, lidt skiftet mere end der steder, og man får for at finde vores til at gøre. Undskyld, hør I overhovedet efter? Og det var alt om korrelationssystemet for i dag. Jeg håber, I får en god torsdag. Fuck! Kommer der slides ud?